Det var lige en ejer. Det havde vi ikke ingen idé om overhovedet, fordi en ting er jo, at du havde en idé om, hvordan du selv gik med dig selv med opgave, men du havde ikke en jordisk chance for at vide, hvordan gik det de andre deltager, fordi selvom du fik ikke tid til at kigge derovre, selvom du gjorde, så kan du ikke se, hvordan det går. Så nej, det havde jeg ikke. Hvordan var det så, at de råbte dit navn op, når du fik? Jamen, det var jo bare mega fedt og overraskende, så... Stiegemann, oder Stiegemann? Die eine Strecke so.
ohne Getriebe auf die Fliegestrecke. Das Ganze ist natürlich im Vergleich zu einem TV-System oder einem Lagesystem. Ligger på